Ja, hallo. Og det er Lasse og Company, jeg er fat i. Ja. Jeg skal gerne have tre fra Scotty Booster Blue, den nye. Ja. Hvor langt skal jeg være herinde for? 2 minutter? Okay. Adressen er Miljøgård, 675. Hej. Ja, hej. Ved tre fra Scotty Booster Blue, den klarer jeg. To minutter. Easy. Velkommen til første afsnit af Lasse & Company. Lasse er løbet ud efter tre faktisk kante boosters på 2 minutter. Videre. Lad os se, hvor langt han egentlig er nået. Fakta. Så skal jeg betale mig 46,5. Og der er præcis gået 1 minut og 40 sekunder. Faktisk, det er faktisk sundt for nu. Det er sindssygt billigt. Nu skal vi bare levere varen. Nu er vi nået til køberens hus. Vi må hellere skynde os ind, inden det er, vi løber tør for tid. Det er vi allerede, men fuck det. Faktisk kan det booste dig lige døren. Tak for det. Drik i penge. Du ringer. Vi ringer. God service. Det er rigtig god service. Oh yeah!